the telephone. The couple fights became popular. Husband and wife tag team battles are traveling through a job. When her head hits the ground, it is like a small globe hitting a bigger globe. She thinks I'm right. Spare the thought for them. They hadn't seen this coming. Was it the big change they were banking on? They would eventually die with slightly different thoughts. Yeah. That would be awesome. Bet where he's the man. These people could justify it with the NS's most average person as dudes. Goddag, Sonja. Goddag. Nu står vi jo her på Vestjyllands Kunstpavillon, og vi baksede, I baksede jo bravs med at få den her minibus ind i udstillingen midt i sidste uge, og det gik jo fortrinligt. Den står fint derinde, og faniseringen, den er kørt fint, og så videre. Hvad er dit indtryk af dagen? Jamen, det er godt. Der er kommet rigtig mange mennesker, og det er altid lidt... Det er altid lidt svært, når det er en soloudstilling, og specielt en soloudstilling med en kunstner, folk ikke helt kender. Så det kan være rigtig svært at trække folk til, og det var jeg jo rigtig glad ved at se, at der kom så mange. Jeg tror måske, at en af grundene kan være, at der var den der overskrift, eller underoverskrift, jeg har brugt lidt, det er, at der er en katastrofe, der rammer Videbæk. Den tænker jeg, den har ramt lidt. Og så de optagelser, der blev lavet, som du lavede i ugens løb her, om at få bilen ind, som blev sendt på TV Midt og Vest. Det tror jeg også har måske vagt en interesse. Fordi det var nogle lidt vilde billeder. Og jeg kan forresten godt lide, at du sagde vi, fordi du blandede dig rimelig meget i at prøve at få den bus ind. Ej, jeg vil bare skynde mig at sige, at jeg gav et beskedent bidrag. Ja. Men hvor har du i grunden hørt om Bedtmyre henne? Jeg så Bedtmyres værk sidste år, 2014, i Glasgow, på en international kunstfestival. Og det var med det her værk, der hedder Edge, som er hollandsk og betyder virkelig. Den værket så jeg på noget, der et udstillingssted i Glasgow, og jeg faldt fuldstændig pladask for værket. Det relaterede rimelig meget til nogle af de ting, jeg selv er interesseret i som billedkunstner. Og så samtidig, så synes jeg, at det faldt ned et sted, fordi kunsten lige nu har været rigtig, rigtig stille på en eller anden måde omkring det med at ytre sig eller have meninger om samfundet. Det har gået noget mere formelt, og ikke noget dårligt om det. Jeg kan rigtig godt lide meget formel kunst. Men det var bare så befriende, at der var en kunstner, der turde sige noget. Så det var jeg meget begejstret for. Men jeg kendte ikke Bedtway. Jeg har set et andet værk af ham på Venedig Biennalen, som også er en stor international kunstudstilling, der foregår hver andet år. Så han er, altså jeg vil sige, han er lidt af en stor kanon, ikke? Og jeg tænkte samtidig med, at så var jeg blevet inviteret til at lave de her udstillinger her i Videbæk. Og jeg tænkte, ved du hvad, jeg prøver at skrive til Bedtmyre og høre, om det ikke var noget for ham. Og jeg må nok sige, at jeg tænkte også lidt, det er det nok ikke. Fordi at det udstillingsstedet her er ikke som sådan kendt eller anerkendt på den måde. Så jeg tænkte, det muligvis bliver det bare sådan... et slag ud i luften, og det ender ingen steder. Men jeg synes selv frisk at kontakte ham og skrive en mail til ham og invitere ham til Videbæk. I den tro om, at det, det,
det havde han muligvis ikke lyst til. Men han skrev tilbage. Selvfølgelig havde han lyst til det. Og det var jo, det var jo helt vildt stort, synes jeg. Samtidig i, at det var helt vildt stort, så blev det jo også lige pludselig, så nærmede jeg mig også lige pludselig, at det blev lidt virkeligt, at sådan, gud, hvad Bitways Work her i Hvidebæk, hvordan vil det egentlig, hvordan vil det være? Både sådan indholdsmæssigt, det værket gerne vil snakke om, hvordan vil vestjyderne tage imod det? Og så også, at det er videomedie, som folk, der ikke er så trænet i at se kunst, måske ikke helt tænker som kunst. Så der var en masse på en eller anden måde ting, der kunne gøre, at jeg lå lidt søvnløs hen til i dag. men jeg har troet på det hele tiden, og frem for alt, så har jeg været meget, meget begejstret over, at han har sagt ja til det. Og jeg tænkte, at det var jo virkelig, virkelig noget, så det sted her kunne bruge til noget. At promovere sig selv, at man kan faktisk trække et rigtig, rigtig stort navn til. Så det var et langt svar. Det må man jo sige, men det går ikke noget sådan, fordi jeg nåede jo at se næsten hele filmen i går, ja. Og jeg nåede at tale med nogle mennesker herude på parkeringspladsen, der har været inde og se filmen. Ja. Og jeg spurgte om deres indtryk, ja. Og de svarede jo tilbage, at det var et virkelig, virkelig stærkt og tankevinkel budskab, der lå i filmen. Ja. Og jeg spurgte lige ganske kort Bedwin, inden han gik, hvordan han rent filmteknisk og så videre havde skabt det værk, som det jo er. Og der fortalte han mig, at han blandt andet havde brugt nogle pensionister som statister og rollespillere. Og det er jo sådan set deres betjeneste, at det jo lykkes. Og hjemme vil jeg bestemt sige, at det er en helt fantastisk film. Og jeg synes bestemt, at det er prisværdigt, at du tør trække sådan et stort værk til, netop som du selv fremhæver, Hvidebæk. Mm. Vi er jo ude i Vestjylland, men jeg er også overbevist om, at det er noget, der vil være genklang, fordi det er jo ikke noget, man ser hver dag. Nej. Altså nu har jeg også her under finansieringen prøvet at fornemme lidt og spurgt lidt ind, uden at være for direkte med, at synes du, det er godt eller skidt, men mere at være sådan, prøve at spørge lidt åben, hvad tænker du nu? Altså nu har du set det her, hvordan, hvad siger du til det? Og der synes jeg, at jeg har fået nogle rigtig gode svar, og netop at det har været meget tankevækkende, og netop nogen, der har draget nogle paralleller til den tid, vi er i lige nu. Der var en, der snakkede om, at det var et meget aktuelt værk lige nu, hvor vi snakker om, at vi skal lukke vores grænser, fordi at vi skal have mere til os selv. Og det er jo ret meget, det filmen handler om. Det handler om virkelig, virkelig store forbrugere, ikke? Altså, hvad er det? Hvad er vi for nogle af os mennesker? Vi vil bare, det er mængder af billig shit, vi gerne vil have. Godt udtryk. Ja. Og der snakkede han om, at det var virkelig, virkelig meget stærkt og meget aktuelt at prøve at bringe det på banen nu. Og det er jo selvfølgelig, det er jo rimelig tilfældigt. Og det er jo svært at sige, at det kan man bruge til noget. Det er jo forfærdeligt, det der foregår, at der er mange mennesker, der snakker om, at de grænser skal lukkes, og at vi ikke har plads til folk, der er i nød. Og det snakker han om, Bedway, i hans film. Så det synes jeg var enormt stærkt, at der var en, der bragte det frem af dem, der havde set det. Så. Jeg kan kun sige tak for ordet, og fortsat held og lykke med udstillingen. Og så bliver det spændende, hvad det næste projekt kommer til at handle om. Ja, men tak, og tak fordi du også brugte noget tid på det her. Ja. Det er godt. Fortsat god weekend. Tak i lige måde.